der er gode mennesker herude. Altså, vi hygger det sammen hver dag, vi er på træning. Altså, ja. Jeg er så glad, at jeg er her i Jobi. Og nu kan Robert Kaketo også glæde sig over, at han skal være i klubben de næste par år. Jeg er så glad for det. Så det var, ja, jeg har ventet på det for lang tid, så jeg er så glad for længe med OB. Midtbanespilleren har fået forlænget sin kontrakt med hele Nordjyllands hold frem til slutningen af 2020. Det betyder meget. Det betyder, at jeg skal blive i klub. Det er klub, der har holdt mig, siden jeg kom til Danmark. Så jeg er bare glad for det. Først og fremmest er jeg enormt glad over, at Robert har gjort sig fortjent til at få en forlængelse, fordi det er jo noget, der har været længe undervejs. Robert Kaketo debuterede i foråret 2016, men det er først i løbet af denne sæson, at den 21-årige midtbanespiller for alvor har fået spilletid. Man har vist, at vi er loyalt, hårdt arbejde hver eneste dag, og uden alt for meget brok, men simpelthen bare bakket op om de spillere, der har været der, og så da han endelig fik chancen mod Silkeborg på hjemmebane, der tog han den, og sidenhen har han også bevist med en del lejligheder, at han kan være med, og så derfor har han fortjent at få en forlængelse. Han ligger derinde. Kaketo, synes jeg, laver en lille dansk udgave af N'Golo Kanté. Arbejder i hvert fald meget. To give me the chance, it was something that I was waiting for, and then I had to take it, and then I played more games, so I got a bit more confident. Hidtil har spilleren fra Uganda optrådt 8 gange på hele Nordjyllands hold. Han er hurtig på de første meter, er god til at komme ind og erobre bolden, og er en central midtbanespiller, som også godt kan lide at se spille bolden frem i banen med et eller to touch, og egentlig gøre det, der ser simpelt ud, men som er ret svært. Det har man også opdaget i Uganda, og i år har Robert Kaketo spillet sine 2 første A-landskampe for hjemlandet. In the time I wasn't expecting it, but when it came, and then I was like, let me just take it. And then, because I always had the confidence in myself that I can play, because I'm training in Obin for every day, so I was sure I can do it, because here there's, I think, good players. So I thought I can manage to play with those guys in A-lands for Uganda. Med 2 landskampe og en forlængelse med AB venter der spilleren fra Uganda en stor opgave. I need to fight and then to be like, you know, maybe I want to play like a first person in AB, which is not easy because there's so many experienced players here. So I feel I have a long way to go. Og Thorkild, du kender jo faktisk Dan rigtig godt. Skriv den bredbåndshastighed, du tror, der dækker hans behov. Og lad os se, hvad bredbåndsguiden faktisk siger. Dan! En person i husstanden, 28 devices og giga internetbehov. 300 megabit er det rigtige svar. Thorkild, hvad har du skrevet? Thorkild! Hej mor! Du kan også prøve bredbåndsguiden på Stofa.dk og finde din helt rigtige bredbåndshastighed.